Jeg kommer. Alright. Pedersen, lad os sige til Whimp, at jeg har hack. Er du dum eller sådan noget? Nej, det er med fiset til dig. Der kan den vej. Nej, det er ikke den vej. Jeg hørte om den her vej. Tal op, så du sidder og lyver. Er du født forkert eller sådan noget? Man sidder ikke og lyver over for en ejer. Er du dum eller sådan noget? Tal på den her server. Easy kill. Det er sådan, jeg spiller en kompet. Ja, tit det der med os. Optager du? Jamen, så må du vise det til Whimp. Jeg er pisse ligeglad. Når du sidder og lyver, det er totalt plat. At du sidder og lyver over for dig selv og din ejer. Du burde jo... Altså, hvad fuck sker der lige for din verden? Eller prøv at du født på børnehjem. Pedersen burde på børnehjem, for du har virkelig en mærkelig opførsel. Sig mig lige, hvad fuck sker der i uvenner? Ja, prøv at måle Pokémon. Han skriver til Whimp, altså ejeren af serveren, at jeg bruger fucking aimbot, og så banner han uden grund. Det er jo totalt urespektløst. Er han dum eller sådan noget? Nu tror jeg Whimp, at jeg er fucking hacker. Det kan jo være. Hermed til min tistille. Lad Karen, vil du bytte? Nej, du kan suge, kan du? Ej, jeg vil bytte. Tak fordi du vil bytte. Skal vi bare sende en trailer? Jeg er stadig lortet. Hermed, må man godt lyve? Ja. Nå, okay. Nej, det må faktisk ikke. Jamen, så kan du fortælle til Pedersen, så har han gjort det rigtigt i dag jo.